Det er simpelthen en fornøjelse at kan leve et lidt mere normalt liv, end jeg kan ellers. Jeg er blevet lammet i siden af hovedet, fordi man har fjernet et stykke nerve også. Og så er blevet lammet i øjet, det ikke kan bevæge sig også. Og det betyder så også, at der er lidt problemer med at styre tungen, kan man så sige, og den side af kinden, når jeg skal tykke og synke med. Jamen, jeg bruger lymfatotsen som et supplerende behandlingsredskab til de mennesker, der har svært ved at synke, spise og drikke, som har lymfeproblematikker, altså væskeophobninger i ansigt, mund eller svælg. Det kan være svært at tykke, fordi det kan være svært, at maden det vil klumpe sig sammen over i den lamme side. Når man behandler lymfatot, så svinder hævelsen i kinden, der bliver mindre, og der bliver mindre hæve ind i munden. Og så har jeg ikke nemt, så tykker jeg mig ikke i kinden, som jeg kan gøre, når jeg ikke bruger den. Og jeg fornemmer, at jeg synker maden og tykker maden, og jeg kan bedre spise normal mad, som kan jo se rup og sådan lidt mere hårdt mad. Det værste, det er jo egentlig, hvis man skal på sondeernæring, fordi man har så mange væskeophobninger, der trykker ind på både synke og egentlig også åndedrætsfunktioner. Så det har rigtig meget med livskvaliteten i Jørgens tilfælde at gøre. Altså for ham betyder det utrolig meget, at han kan spise afvekslende. Altså at det ikke bliver noget, skulle blindes, ikke også? Det er ikke særlig sjovt, jo. Vi har brugt sådan 20 minutter med den der, så oplever jeg, at inde i munden, der er jeg ikke så hævet længere. Og hævelsen her på kinden, det begynder også at forsvinde lidt. Det begynder også nemmere at have ved at snakke. Ordene bliver ikke så forvrænge. Og det er også nemmere, hvis jeg drikker noget af et glas vand, så har jeg også nemmere ved at holde væsken ind i munden, det ikke løber ud. Jørgens skader har været så store i ansigt, så han har faktisk haft behov for daglig drenagering. Når han har været ved mig én gang, så kan man sige, så har vi fået væsken væk, og vi har fået arbejdet med nogle spise- og synkeaktiviteter. Men allerede måske dagen efter, så er væsken kommet tilbage til Jørgen, og så har han jo egentlig haft brug for at drenagere væsken igen. Vi har egentlig også inddraget hans hustru Mette med i forløbet, fordi så hun lært op i at kunne bruge lymfatotsen. Jeg synes, det er rigtig nemt at bruge. Målet var, at han skulle kunne gabe over en magnumis. Og det kan han i dag. Så hvis vi ikke havde gjort det, så havde han ikke kunne anden åbne munden en halv til en hel centimeter og skulle have haft sondemad. Så går vi op i panden. Jeg vil helt sikkert bruge lymfatot som et redskab i min værktøjskasse, når jeg arbejder med hud-hals-cancer-patienterne. Fordi de har ofte noget væskeophobninger i ansigt, mund og svælg, som vi egentlig skal have drenageret væk, før vi egentlig kan træne specifikt med at synke, spise og drikke. Ja, det glider fint ned. Ja.